Goddag og velkommen til Café Restaurant Valencia i Sorø. Her skal I lære, hvordan I kan lave en fuldkornspizza med asparges, gorgonzola og parmesan. Til pizzadejen skal jeg bruge 800 gram fuldkornsmel, 800 gram hvidemel, 1 liter vand, 10 gram gær og 6 gram salt. Og det er her til 10 personer. Og til indholdet af pizzaen skal vi bruge parmesan, frisk asparges, grøn asparges, tomatsauce og gorgonzolaost. Nu skal jeg i gang med dejen. Og så det første, eller lige meget om det er hvidmel eller fuldkornsmel først, så tager vi det, og så blander vi det sammen. Så blander jeg den, og så kommer jeg med salte i vandet. Og så tager jeg gær bagefter, og så ind i vandet. Og så rundt, til når det smelter hele. Og så kommer 1 liter vand i. Så nu den er klar. Nu laver vi pizzastykker. Så det er sådan nogle cirka. Nu skal vi lave pizzaen. Kommer der lidt mel på marmorplade. Og så med dejen, så begynder jeg at tage offentlige pizzaen. Og stille og roligt, fordi altså, hvis det bliver for voldsomt, så revner dejen eller går den i stykker. Og så nu kommer jeg tomatsauce på pizzaen. Helt over hele pizzaen. Selvfølgelig lidt pizzaost. Og noget gorgonzola. Hvor meget man har lyst til. Der skal være lidt eller meget. Og så nogle asparges. Noget grøn asparges. Parmesan til sidste på pizzaen. Du kan ikke have parmesan ind i nu på pizzaen, fordi så bliver det alt for tørt. Så parmesan til sidste, når pizzaen er færdig. I vores ovn er der 300 grader, men hjemme hos jer er det en lille ovn med 250 eller 280 grader. Det er også fint nok i 2,5 eller 3 minutter, men måske en lille bitte smule længere hos jer, 5 minutter. Så kommer parmesan på, og en lille grøn, den pynter. Værsgo.